bla bla bla. Hvad for en klasse er du kommet i? Bla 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 bla. Der hvor jeg kommer fra, det er så nord for København. Bla bla bla. Bla bla bla. Så. Hvad kunne jeg mingler nu? Hashtag årets introvejleder. Mingle, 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 mingle. Mingle, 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 mingle. Vi skal lege leg. Det er med skuffeluset. Det skal gå hurtigt. Det er Funny Bunny. Ind i bunden. Vi starter nu. Så mange som muligt. Start. Hvad siger I så? Hvad siger I så? Hvilken leg der er bedst? Ja, velkommen her til tredje post på natløbet. Den her post er tøjposten. Så hvis I lige... Nej, stop! Er I sindssyge? Det kan vi ikke gøre igen efter sidste år. Værsgo. Så tager I bare på. 1, 2, 3, start! Hurtigere! Det skal gå stærkere, det der. Mere tøj på. Der er point for kreativitet. Kom så hurtigere! Det går simpelthen for langsomt. Kom så, det går stærkere. Stærkere for den der russer. Pick it up, girl, I'm ready to roll. I'm stack it up and I'm spinning it on. When I throw it up, start twerking like money. Twerking like money. Take my shit out. Kom i gang.